Optager den. Ja. Man ligner sådan... Ja, når en fugl dør i familien, eller et dyr dør i vores familie, som Holger her, han er død. Han har det ikke så godt mere. Så holder vi en begravelsesceremoni, så min mor er i gang med at grave et hul til ham her. Så skal han begraves på ordentlige manerer. Nu skal hun lige have ordnet vores spade først. Hvordan fanden er den kommet på så? Jeg har sat på med en maskine nok. En maskine? Ja, jeg tror ikke, de har stået med håndkræfter for at vide på. Nej, men prøv at skrue den der på lige før. Ja, det er fordi, jeg har bare presset på. Men det er jo det, jeg prøver på at gøre. Ja, den der. Men det er ikke fordi, det hjælper særlig meget. Nu skal den bare sidde rigtig. Det bliver en lang video. Hvor bliver det Læg det op på Facebook. Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Giv Giv gaffetapen. Så, Så vil du bruge gaffetape. hun er i gang med at grave. Graver vi fandme Holger. Jeg har også fundet hans gravsten. Den er her. Altså dengang Balto Det er en flot så gravsten. gav ham ud i haven. Ja. Også Lunse. Ligesom vi gjorde med fru Olsen. Hende gravede vi også ned. Der har mange døde katte. Der ligger i hvert fald to stykker eller sådan noget. Så skal vi lige så og sænke lige så stille ned med dig. Af jord er du kommet. Til jord skal du leve. Af jord skal du igen genopstå. Eller så skulle man lave det ligesom hende der præsten, der ikke kunne. Af jord er du kommet. Til jord skal du blive. Jeg vil huske det sidste. Men ja, så kan vi sige tak for nogle underholdende timer. Ja, Holger. find Holger. Nu er det i hvert fald svært at finde ham. Men hvis du ikke ved, han er der. Ja. Så kommer der en fin gravsten. Bum, Holger.